Ja, navnet er Torben, 25 år, og jeg har valgt at kalde det min rejse som autodox skuespiller, står der der. Og hvis du bare sætter det her, så står der et spørgsmålstegn. Fordi det at være autodox, det vil sige, at man er selvlært. Det ved jeg ikke, om jeg er. Det ved jeg ikke. Jeg måske ved det om 2 år. Lige nu ved jeg det. Måske kan I få en vurdering om, hvad jeg egentlig er. Det er op til jer. Ja. Det hele starter i Hjørring i 99. Min mor ser den her avisartikel. Det står på det skrå. En børne- og ungdomsteaterforening, hvor man kan få lov til at spille teater en gang om ugen og lære teater nogle grundformer. Der starter jeg som 13-årig og går der i meget lang tid faktisk. Får lov til at blive der. Det udvikler sig også til, at jeg i byen sådan yderligere kommer til at spille nogle andre steder i Hjørring Sommerspil. Og får et netværk til at stille i Hjørring med nogle venner og det at være ung og teenager i Hjørring og lave teater. Det giver selvfølgelig også muligheden for, at man får blod på tanden, og derfor så tager jeg til EO med omkring Aarhus, hvor EO Ungdomshøjskole. Her får jeg mig en identitet, 17 år gammel, hjemmefra fra mor og far, ud at lave noget teater, få noget undervisning i forskellige ting, teater, musik, sang, lidt en bevidsthedsfølelse. Og det gør, at jeg er tilbage til Hjørring. Kan starte mit eget. Starte med en ting. Jeg laver blandt andet Trines Productions med 2 andre gutter. Et filmselskab. Eksisterer ikke mere, men det er den der interesse for at lave noget kreativitet selv, selvom man kun er 18 år gammel. Og samtidig er vi faktisk også blevet undervisere i små på de skrå. Instruktøren er smuttet. Jeg skal også videre, så jeg ryger på det hemmelige teater i Aalborg. Samtidig med, at jeg er lidt af i Hjørring, først bor jeg faktisk i Sindal, hvor jeg kommer fra, og pendler til det hemmelige. Her får jeg et nyt liv. En ny identitet, et nyt sted for en meget, meget skræmt nordjyde. Det hemmelige teater giver sig selv. Samtidig, jamen, så er der muligheden for også at pendle mellem Hjørring og Aalborg. Lave nogle ting her fra en forskning, der hedder Diarré, som vi selv har skrevet, af den unge her i midten. Og, jamen, ansvar lige pludselig. Få noget læring i det at tage stilling selv, for der var sgu ikke særlig mange muligheder i Hjørring for den her. I Aalborg, der finder jeg også vejen til Aalborg Gymnasium. Jeg vil gerne lære noget. Jeg vil gerne lære noget teater, noget teoretisk. Jeg har en underviser på Aalborg Gymnasium, der hedder Birte Rosenfeldt, som kommer fra Aarhus Teater. For en dag vil være. Og får en studentereksamen, som måske man kan bruge til et eller andet. Det ved jeg ikke i dag. Tilbage til det hemmelige. Der sker rigtig mange ting. Der sker byture. Der sker events ude i byen. Der sker totalteater. Der sker små jobs. Også for at få lidt penge, fordi det er det jo også sådan lidt som kunstner, at der skal også noget ind i verden. Men lysten driver totalt værket. Og ja, lidt sådan fra det, jeg har været med i. Jeg får også lov til at lave mit eget. Det er min første forestilling på det hemmelige. Jeg får lige pludselig ansvar. Der er lige pludselig nogle mennesker, der siger, okay, vi stoler på, du kan lave noget. Jeg får et børnehold, og jeg laver den her forestilling med nogle unge mennesker, som jeg selv har spillet sammen med. Lige pludselig skal jeg betale over dem og være instruktør. Det er meget specielt for mig. Samtidig, jamen, så er der udtryk på andre måder, at jeg er måske godt for OB et stykke tid. Jeg arbejder i Karoline Lund som eventmedarbejder, og jeg laver posesvang. Posesvang er en helt anden form, men det giver mig et udtryk på en anden måde igennem Aalborg. Ja, og simpelthen også for, altså der er ikke noget penge i posesvang, men der er penge i det andet. Uddannelsen er selvfølgelig også vigtig for mig, så jeg går i gang med at søge ind over alt det her på skuespillerskolen. For det er målrettet. Det er det, jeg vil, det jeg kan, og det er det, jeg har lyst til. Har søgt af skilt i gangen, uden held, gået videre nogle gange, men det er pisse svært at komme ind. Søgt 5 gange, faktisk. Jeg går lige til stå i Aalborg på et tidspunkt. Jeg vil gerne have ny erfaring. Jeg vil gerne lære noget nyt. Så jeg får at vide, at jeg skal tage til USA. Jeg skal tage på Delarte op i Californien af en mand, der hedder Alan Helle, en skuespiller. Men det er lidt vildt at tage afsted for en nordjyde til USA. Helt derovre. Pengene er meget, meget svært at finde. Og jeg ved egentlig ikke, om jeg er klar til det. I stedet for, så tager jeg til Møn. Det er lidt nemmere. Teaterhøjskolen Rødkilde, jamen et sted, hvor jeg skaber en ny identitet. Får en ny seriøs tilgang til teater. Får nogle nye elementer. Nogle folk, som virkelig, virkelig kan bestræbe på at sige, hvordan helvede kan jeg komme ind på den her skole. Skide gode lærere, skide gode venner.
Og ja, en ny identitet. Det gør jeg, hvor jeg er til Aarhus. Farvel, Aalborg. Desværre, Aarhus. Jeg skal have noget nyt liv. Jeg skal se, hvad der sker i en ny by. Jeg hopper også væk fra teateret. Et år skal jeg simpelthen... Jeg har ikke lyst til at lave teater. Jeg vil gerne lige mærke mig selv. Jeg vil gerne bruge tid på den her optagelsesprøve. Der er virkelig vigtigt for mig, så jeg kan komme ind. Så jeg arbejder ikke bare egentlig. Jeg laver lidt film ved siden af. Og det er lidt tilbage til scratch. Jeg har begyndt at få penge for det i Aalborg, men har været for eksempel statist i Aarhus. Det får man ikke en skid for. Jo, man får 2 biografbilleder. Og det her er også bare en kortfilm fra multimedievidenskab, som har lavet en var med i en konkurrence senere og laver det. Så kommer det væsentligt. Jeg kunne være til 3. prøve sidste år i Aarhus på skuespillerskolen. Og får simpelthen en anerkendelse af, okay, jeg kan sgu da et eller andet. Jeg kan da bruges til et eller andet. Kommer desværre igen. 5. gang søgende. Men det giver mig blod på tanden at sige, okay, der er andet måske også. Nu er jeg så startet på Peter Sabro, den flotte mand heroppe, seminariet i Aarhus som pædagog, med henblik på måske at læse en masteruddannelse i teaterpædagogik. Det kunne være en mulighed for stadigvæk at bevæge mig inden for feltet. Skuespillerdrømmen er ikke droppet, jeg kan stadigvæk finde på at søge, men jeg har simpelthen fået et alternativ til at formidle det her. Man skal også lave sine egne projekter, så fuck reality, foråret 2013, jeg kan bruge dig. Et ungdomsteaterprojekt. Aalborg Aarhus. 6 mennesker, hvor vi simpelthen gør op med det her reality-medie. Jeg hader reality, men jeg vil gerne skrive det ind på teateret. Jeg vil gerne se, hvad det kan. Kan vi bruge det her reality med? Og egentlig, kan jeg få folk til at gå ind og se reality-teater, i stedet for at se det i fjernet? Et kæmpe stort spørgsmål til sidst. Jeg ved ikke, hvad fremtiden bringer. Måske kommer jeg ind på skuespilskolen. Måske er jeg færdig på pædagogseminaret. Måske er jeg træt til USA. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at jeg tror, jeg har fundet ud af, at jeg skal bevæge mig ind i den her teater. Verden. Jeg skal være i det som udøvende eller noget andet. Tak skal I have.